Hardcover Expert, så har du en mountainbike. Jeg vil sige, skal du i gang med cykelsporten i skoven, så er det nok sådan en her, du bør starte med. Den er rimelig simpel udstyret, og når jeg siger simpel, så er det fordi, den har kun én kling foran. Det er det, vi går efter i dag. Og så er det en Eagle-gruppe, hvor den har en 12-speed kassette på. Og det er en SRAM SX. Bremserne, det er også fra SRAM, hydrauliske bremser selvfølgelig. Ellers så kan jeg sige om cyklen her, den har en rigtig god forgaffel. Det er en RockShox Duty. Den er kodet, den ruster ikke lige sådan. Det er selvfølgelig en luftgaffel. Og så er den også låsbar. Jeg vil sige, skal du med gutterne i skoven ud og køre nogle spor, så er det en rigtig, rigtig fin cykel at starte med den her. Den kan du også godt vinde et motionsløb med. Du skal bare lige træne det først. Jeg kan se her salen, mens vi står og snakker, den er også er hurtigt spændende på. Så skulle man have en og delt den med, jamen, så er den jo nemt lige hurtigt at indstille i højden på salen i hvert fald. Den her, den vil jeg gerne sælge til dig, og hvis du vil have noget, der er godt, noget kvalitet til de rigtige penge, så skal du købe den her. Vil du ind og prøve en tur på den, så er du også meget velkommen ved os her ved Dannebergs i Rundkrogen.